Og velkommen til den her video. I dag der skal jeg filme noget, som jeg aldrig nogensinde har prøvet før. Jeg skal nemlig filme en dare Inger. Og jeg laver det lidt anderledes. Jeg laver det Snapchat edition, hvor jeg har bedt jer ind på Snapchat om at sende mig nogle dares. Det er egentlig bare nogle udfordringer, som I skal komme med. Okay, jeg tænker bare lige, vi tager en eller anden tilfældig. Hej Inger, jeg elsker dig rigtig højt. Se om du kan slikke dig selv på albuen eller på knæet. Vil du være så mange tak? Og skulle prøve at se, om jeg kan slikke mig selv på dem. Jeg ved godt, jeg ikke kan. Okay, jeg gør bare sådan her. En af mine veninder kan, men jeg kan ikke. Okay. Knæet og sådan. Easy peasy. Men ja, nej. Ikke albuen. Hej Inger, du skal gå ud og spørge din far, du får 500 kroner til hash eller noget andet. Jeg elsker dig. Jeg skal gå hen og spørge min far, om jeg må få 500 kroner til hash. Ej, okay, jeg gør det ikke også med at filme på min mobil, fordi jeg ved ikke rigtig, hvordan jeg skulle gøre det ellers. Han vil bare være sådan der, hvad? Okay, nu prøver jeg. Far? Ja? Må jeg godt få sådan der 500 kroner til hash? Hvad snakker du om? Må jeg godt få 500 kroner til hash? Fie, og du bliver skyret i øjet. Må jeg ikke det? Nej. Nå, okay. Hvad snakker du om? Det var det mærkeligste, jeg har gjort i hele mit liv. Klip noget af dit hår af. Klip noget af mit hår af. Ej, det er så dumt. Oh, jeg gør det alligevel. Ej, jeg tror jeg ikke tager så meget af. Jeg tager sådan her. Jeg ved godt, det var meget lidt, ikke også? Men altså, jeg kan ikke lide at klippe mit eget hår. Der var altid børn i min børnehave, som sådan klippede hår. Og sådan klippede deres hår, og jeg var sådan, nah. Spis en skefuld mel. Du er en yndlings YouTuber, jeg skal lide. Det var virkelig sødt og virkelig ondt. I'm kidding, I love you. Jeg henter lige noget mel og en ski. Det her altså, hvorfor gør man sådan noget her? Ej, nej, jeg har lige fået nye bukser. Okay, jeg finder lige på noget smart. Og når Inger siger noget smart, er det det dummeste andre nogensinde kunne finde på. Okay, er vi klar? Det her er virkelig meget der. Hvorfor gør jeg det her mod mig selv? Fuck, jeg det dummeste jeg nogensinde har gjort i hele mit liv. Først vil jeg sige, at jeg elsker din kanal. Du er en mega god YouTuber, og du har fortjent mange flere subscribers, end du har. Min lærer, det er, at den første, jeg har to, så det første er, at du skal kysse din hund. Din lille gravhund, jeg elsker gravhunde. BT! BT, kom! BT! BT! Der er en vej, at du kysser BT. Kom op, BT! Kom op! Hej! Yeah. Vil du være med i resten af videoen? Okay. Yes, lækkert! Nu var det gjort. Ikke godt? Prøv at sige det. Altså, vil du have noget mel? Det er rigtig, rigtig sjovt. Undskyld, skat. Inger, jeg elsker at se dig og din video. Men min der er til gaffetape i hele hovedet og beholdt det i resten af videoen. Har vi gaffetape? Det ved jeg ikke. Det må du spørge far. Far? Ja? Har vi gaffetape? Please, Inger. Har vi gaffetape? Gaffatape! Okay. Du skal synge cold water. Med vand i munden. Så. Eller lykke. Den var god. Okay.
Jeg finder lige noget vand. Jeg skulle søge en cold water med vand i munden, og jeg har lidt vand her, men det burde være nok, tænker jeg. Into cold, cold water. Guys, jeg kan ikke teksten. Jeg finder lyrics. Everybody gets high sometimes. That's how we live. That's how we grow. You shouldn't be drowning on your own. And this feels dark. And now jump right over into cool, cold water with you. Inger, jeg synes, du så god YouTuber. Men min deres til dig, det at du skal spise noget af læbestift eller læbepomade. Okay, to sekunder. Jeg skal lige finde noget, så jeg kan spise. Jeg skulle spise noget fra en læbepomade eller en læbestift. Så jeg har taget den her læbepomade fra, jeg købte den fra Sephora i dag. Og ja. Nu vil jeg prøve at spise den. Og den er sådan bananformet, så det kan være, at jeg kan sådan trick mig selv ind til at tro, det er banan. Selvom det sådan er liquid, så det vil nok umuligt, men ja. Nej, det smager banan. Det er godt. Ikke så godt. Men det er heller ikke dårligt. Okay. Forventede noget meget værre, men okay. Hey, Sofia. Måske ser jeg lidt dum ud, jeg gerne vil tage face cream på. I know. Men min der, det er, at du skal tage læbestift på blindfoldet. Nej. Okay. Jeg skal se læbestift på med sådan ikke noget for øjnene. Men det jeg gør, det er, fordi jeg har lipgloss på, så jeg tænker bare, at jeg har lidt mere af den lipgloss på, jeg allerede har på, hvis I forstår. Jeg tænkte, at det ville være lidt kedeligt, hvis jeg bare tog min lipgloss på, så jeg tager denne her på. Og det er sådan en melted melted lipstick fra Too Faced. Og ja. Nu har jeg på hardcore. Okay. Jeg kan ikke se noget lige nu sådan overhovedet. Okay. Okay. Altså, så svært kan det ikke være, fordi jeg ved jo ligesom, hvor mine læber er. Eller altså sådan. Ej, men altså. Det dufter sygt godt. Jeg ved ikke, om det er sådan der for lidt farve eller for meget farve, så jeg tager bare lige lidt mere på, hvis det nu er for lidt. Okay, okay, det var meget. Det var rigtig meget, Inger. Åh, det var alt for meget, Inger. Okay, nu tager jeg så den her af, fordi jeg fik noget på mine fingre. Det tror jeg, at min mor bliver rigtig glad af. Okay. Wow, det ser lukket. Jeg kan ikke se noget overhovedet. Okay. Ja. Altså, så slemt synes jeg heller ikke, det er. Men man kan i hvert fald godt se, at jeg ikke har haft åbne øjne med det, kan man sige. Det var egentlig alle de deres, jeg ville lave i dag. Tusind tak til alle jer, som har sendt mig deres. Undskyld, at jeg ikke fik åbnet dem alle sammen, men der kom flere, end jeg havde regnet med. Hvis I gerne vil have, at jeg laver en toer af det her, så like videoen, eller skriv en kommentar med det. Og ja. Tusind tak, fordi du så med. Jeg håber, at du nåede videoen. Hvis du giver tid, så giv en like, hvis du gerne vil se en af de videoer, som er lige nu. Under mig vil der selvfølgelig være et link i beskrivelsesboksen. Jeg elsker jer rigtig, rigtig højt, og så ses vi selvfølgelig i min næste video. Hej hej.